Velkommen til denne lille video om, hvordan man opretter en webside i Moodle. Jeg er logget ind som CN Elevsen, og det vil sige, at jeg logger ind som elev, men får rollen som lærer på det her kursus. Vi kan se det, hvis jeg klikker på mit hjem, og så kan vi se, at jeg har adgang til det, der hedder CN Elevøvelser, og her har jeg altså status som lærer. I kan se, at jeg har oprettet et andet område her, som hedder oprettet en webside i Moodle. Og hvis vi klikker på det, der hedder redigering, nu kan se, at den var slået til her, men ellers hvis man klikker på redigering til og fra, så får man nogle ekstra knapper, man kan bruge. Det man gør, det er, så klikker man på tilføj ressource eller aktivitet, og kan så vælge webside hernede. Tilføj. Man skal så give websiden et navn, vi kan kalde den for test, og man skal lave en kort beskrivelse. Beskrivelse af, hvordan man opretter en webside i Moodle. Godt. Og så er vi sådan set klar til at putte noget indhold på den. Og som I kan se, så er der et tomt felt hernede. Vi skal måske lige krydse vis beskrivelse på kursets forside af først. Og så er vi klar til at putte noget indhold på. Her kan vi skrive tekst, og vi kan formatere den med de forskellige knapper der her. Eller man kan kopiere noget ind, som man for eksempel har i Word. Jeg har et Word-dokument liggende her ved siden af. Og det er noget med Sulrejser. Helt tilfældigt. Hvis vi bladrer op, så skal vi se, her har vi regler for opførsel under ekskursion og studierejse. Nu kunne jeg godt tænke mig, at der var et billede med her. Så hvis jeg lige laver et mellemrum og klikker på det her ikon, så får jeg mulighed for at uploade et billede. Hvor vil det? Vi skal herover, der kan vi så vælge, hvor vi vil finde det hen. Vi klikker på upload en fil, og klikker på vælge fil. Og jeg har så et fint billede af Gian Lorenzo, som Bernini, som vi kan prøve at uploade. Vi kan se, at den arbejder lidt med det. Når billedet så er uploadet, kan man se, at det er et enormt stort billede, jeg har hentet. Det skal man i virkeligheden undgå. Man kan slet ikke se, hvad der forestiller. Så det man gør, det er, at man klikker på udseende, og så sætter man dimensionerne til at være ca. 300 ved erfaring, det vil kunne fungere, og så sætter den selv dimensioner, fordi at jeg har krydset af, den skal bevare proportionerne, så sørger den selv for, at det bliver tilpasset. Nu er jeg sådan set klar. Jeg kan vælge justeringen også og sige, at jamen, jeg vil gerne have det til højre. Sådan. Så vil det komme til at se sådan her ud i forhold til teksten. Og så vælger jeg indsæt. Og det bliver uden billedbeskrivelse. Det er ikke særlig smart, men det gør vi så alligevel. Vi overskriver den på den her. Sådan. Det lykkedes ikke helt, så vi prøver lige en gang mere at hoppe tilbage og se, om vi kunne få se den hoppe tilbage igen. Så vi prøver lige endnu en gang, sætte den her til 300, sætte den ned i feltet og klikker opdatere. Sådan. Så ser det meget bedre ud. Vi har nu billedet liggende her, og vi kan se, at det tilpasses fint i forhold til teksten. Nu er jeg sådan set færdig med min side, og jeg kan gå ned på neden og vælge gem og vis. Her har vi så teksten. Jeg kunne have valgt en anden overskrift, det var lidt mere øjnefaldende. Forskellige punktformsopstilling, et indsat billede, og ja, det er sådan set det. Nu er de både gemt og på plads, det vil sige, at jeg kan prøve at klikke mig tilbage til noget af det andet, vi har her, for eksempel quizoprettelse, derind, og så sige, jeg lige tilbage igen. Og det var ikke her, det var hernede, og så klik på test, så har vi vores side her. Det er sådan, man opretter en webside i Moodle.